white and blue land. But we're here to let you know that we don't want to be Americans. We have democracy, and in a democratic world, no means no. Over hovederne på grønlænderne. Jeg synes, at det er meget, jeg vil sige, kolonialistisk retorik med at ville købe det her sted og sætte hoteller op, som Trump har delt memes om. Jeg synes, at der bliver talt hen over hovedet på folk, og det er bare en rigtig ubehagelig mindelse om folk som handelsvarer eller som et produkt, som noget, der kan købes og sælges. Ja. Så det er meget ubehageligt at være vidne til, og jeg synes, at den hensynsløse retorik, hvor militære aktioner og sådan noget ikke vil tage sig bordet, synes jeg også er fuldstændig vildt og hensynsløst over for folkene, der bor her, over for børnene, over for alle, der ser det her som deres land. Ja. Men jeg arrangerer det netop fordi det nye konsulat åbner i dag, og der vil være dækning fra USA. Så formålet er at få den amerikanske befolkning til at forstå, at Grønland er et demokratisk land, og et demokratisk land så betyder nej, nej. Tak for det. Det var så lidt. 2 minutter til. Den er sin navn, siger, det må sige mig med godt. There we go.